Hvad fanden ligger du stadig der for, din grimme kælling? Når jeg står op om morgenen, så skal der fandme være kaffe og morgenmad på bordet, for ellers var hele min dag ødelagt. Jamen, hvorfor skal det altid være mig? Det skal altid være dig, fordi det er mig, der forsørger den her familie. Jeg gider ikke finde mig i, at jeg skal gå og lave det hele for os. Det gør du heller ikke. Din uduelige kvinde, det er dit job at passe det her hus, og alligevel er det mig, der ender med at lave alt det. Okay, i dag skal vi have en division. Ja, hej Emma, det var godt, du kunne komme. Vi starter ud i det lette. Hvad er 4 divideret med 2? Nikita? Det er 2. Det er 2. Det er helt korrekt. Det var rigtig godt svar. Nu går vi hen i det lidt svære, altså med 2 cifre på hver side, ikke? Så siger vi 12 divideret med 28. Er der slet ikke nogen bud? Ja, det lyder helt rigtigt. Ja, Maja. Når jeg står op om morgenen, så skal der fandme være kaffe og morgenmad på bordet, for ellers var hele min dag ødelagt. Jamen, hvorfor skal det altid være mig? Det skal altid være dig, fordi det er mig, der forsørger den her familie. Jeg gider ikke finde mig i, at jeg skal gå og lave det hele for os. Det gør du heller ikke. Emma, vent lige. Jeg ved godt, hvad det handler om, og jeg synes, du skal melde ham. Du ved ikke, hvad du snakker om. Du er min veninde, og jeg vil bare gerne hjælpe dig. Bare lad mig være. Hej. Er det ham? Det er lige meget. Bare gå ind på dit værelse. Din far kommer om lidt. Nu kommer han. Katrine, kom herind! Hvad er der nu? Hvorfor fanden har du ikke taget opvasken, når jeg kommer hjem fra arbejde? Hvorfor du